Jeg bør nok starte med begyndelsen. Mit navn er Sly. Sly Cooper, og jeg er en tyv fra en familie af tyve. Tyveri er faktisk familievirksomheden, og alt gik godt. Også selvom jeg egentlig havde trukket mig tilbage. Jeg havde lagt maske og stok på hylden. Jeg nød livet på den anden side af loven i selskab med en vis Interpol-agent. Den vidunderlige Carmelita Fox. Hun og jeg havde en historie sammen, som mest handlede om hendes forsøg på at fange mig. Vores aktuelle situation var kun mulig, fordi hun troede, at jeg havde mistet hukommelsen. Det havde jeg ikke. Det var rart endelig at kunne nyde hinandens selskab, uden at der var en chokpistol involveret, og vi lagde hurtigt fortiden bag os. Men efterhånden som tiden gik, vendte den gamle trang tilbage, og jeg vidste, at jeg havde brug for at lave et indbrud. Jeg bør også nævne, at som mestertyv stjæler jeg kun fra andre tyve. Det tog noget tid, men jeg havde endelig fundet, hvad jeg ledte efter. Mit mål var en nystartet kunstmagnat, en af de helt hotte samlere. Han virkede respektabel, han havde åbnet et nyt museum, men noget var galt. Ifølge pålidelige kilder handlede han med antikviteter på det sorte marked for millioner. Så jeg syntes, at han skulle dele udbyttet. En aften, mens jeg arbejdede på en plan, dukkede Bentley op som kaldet. Bentley er hjernen i vores foretagende. Planlæggeren. Vi voksede op på børnehjem sammen, hvor vi udførte vores første kup sammen. Småkager. Og har været bedste venner og forretningspartnere lige siden. Jeg havde ikke set ham i lang tid, men jeg vidste med det samme, at noget var galt. Bentley havde også nydt sin ferie. Han havde opbygget et laboratorium fra bunden med sin kæreste og mednørd Penelope. Hun var kommet med på holdet under vores sidste projekt, og det havde virkelig klikket for de to. De var åbenbart lige blevet færdige med et hemmeligt projekt, da Penelope var pist forsvundet. En hektisk eftersøgning havde ikke givet noget, og Bentley var helt ud af den. Så så han noget, der skræmte ham endnu mere. I sin fritid havde Bentley studeret Sivius Racunus, mestertyvenes håndbog, der var gået i arv fra Cooper til Cooper i generationer. Bogen var fuld af mine forfædres gøremål og deres hemmelige teknikker. Men pludselig var siderne blevet blanke. Faktisk forsvandt de for øjnene af Bentley. Da han indså, at der ingen tid var at spilde, samlede han sine ting og begav sig afsted mod Paris. Bentley startede med at finde frem til Murray, tredje manden i vores trio. Murray var vores frontløber, muskelmanden, og i øvrigt ham, der havde et alle kagerne efter børnehjemskuppet. Hen over årene var vi tre blevet et uovervindeligt hold, og vi var mere som en familie end som en bande. Murray havde udlevet sin drøm som professionel racerkører og havde gjort sin vogn berømt, eller berygtet, for at forårsage styrt. Til sidst kunne han ikke finde en sponsor på grund af den høje forsikring, så han var startet som rallykører, hvor han endnu er ubesejret. Da Bentley dukkede op, smed Murray alt fra sig og var klar til at hjælpe. Særligt da Bentley forklarede, at Murrays vogn var afgørende for hele planen. Mens Carmelita var optaget af en ny opgave, greb jeg chancen og mødtes med gutterne i vores skjulested i Paris. Bentley kastede sig ud i en af sine langvarige præsentationer og gav os det fulde og uhyggelige billede. En eller et eller andet var helt bogstaveligt i gang med at slette Coopers historie. Og Bentley mente, at vi kun kunne stoppe det ved, nemlig at rejse i tiden. Hans hemmelige projekt havde været at bygge en tidsmaskine. Og den havde han nu ombygget, så den kunne sidde i Murrays vogn. Vi skulle rejse tilbage i tiden, stoppe de ansvarlige og rette op på den skade, de havde forvoldt. Bentley forklarede, at den eneste hage var, at maskinen skulle bruge en genstand fra den periode, man rejste til. Vi vidste fra ændringerne i Sivius Racunus, at vores første stop var det feudale Japan. Så her er vi.
I færd med at stjæle en uvurderlig samurai-dakkert fra det 17. århundrede fra netop det museum, jeg havde set på. Pudsigt, som tingene kunne udvikle sig. Okay, I kender begge to planen, ikke? Naturligvis! Flodhesten glemmer aldrig! Er det ikke elefanter, der er gode til at huske? Og slap nu af, vi har gjort det her 1000 gange. Hvad kan der gå galt? De berømte sidste ord. Hey, vi har kun én chance for at klare det, så det må ikke gå galt. Okay, det er ikke tilladt at træde spinaten. Tag det nu roligt. Det kommer til at køre som smurt. Vi ses indenfor. Lad os nu komme i sving.